Hej, jeg hedder Ole. Velkommen til mad for diabetikere. Vi skal lave chilisuppe. Tag en stor gryde. Og vi starter med at sætte det over. Fordi det skal have, det må godt stå og simre en, når det er en stor portion, en halv time plus lidt mere. Min minihakker kan jeg ikke undvære. Den har vi her. Sætter lidt strøm på. Og så vil jeg lige fortælle, hvad der kommer i om et øjeblik. Vi starter nu, faktisk. Otte spiseskefulde olivenolie. Otte spiseskefulde olivenolie, den er fikset. Fire rødløg. Jeg starter med at komme dem. Jeg har lige skallet dem af. Og så kommer jeg dem i minihakkeren. Det skal alligevel i en blender, så det er kun sådan lige for at få det lidt på plads, når den skal svitses op i grunden. Og otte fede hvidløg. Den hakkede masse kommer så op i min wokpande her, sautépande. Ja. Jeg glemte lige et af løgene her. Det gør ikke så meget som sagt, fordi det skal i blender bagefter. Så
Jeg skal have noget vildt vand i her, vi skal over koge. Det gemmer vi lige til senere. Her er 1,5 liter. Og 1,7. Nu sætter jeg over på. Der kan ikke være mere lige i den kæde, jeg har her. Sådan. Men det skal vi som sagt først bruge senere, og det er så 2 liter vand. Så må vi tage det andet koldt, når kæden ikke er større. Jeg har snydt lidt. 8 peberfrugter, store økologiske, kommer her oveni nu. Så det skal have en halv time her. Og den sidste kan vi lige tage med her. Tager lige toppen og smider ikke kerner ud. Og så selvfølgelig 2 chilier. Af de røde, gode stærke. Men den venter jeg lige lidt med. Jeg sætter det lige over kogen. Halv time. Ja, jeg putter dem i nu her om lidt. Men jeg vender som sagt tilbage. Blandt andet har jeg også 4 bouillonterninger klar. Og så 6 skefuld vinædike og dejlig frisk basilikum, så er vi ved at være der. Chili er klar. Der skal også lige lidt salt og peber, venter jeg lige lidt med. Bare lige husk at komme lige. Sådan. Så er det en god idé lige at vaske hænderne bagefter, når man har rullet sådan en stærk sag her. Kerner ud. Fordeler den godt ned i.
Yes. Vi vender tilbage.